Hej, jeg hedder Flemming og er koordinator inden for organisationen ASSE. ASSE er en international organisation, som formidler udenlandske elever fra hele verden til et studieophold i Danmark, hvor de bor hos en værtsfamilie. Vi har rigtig gode erfaringer med hundredvis af værtsfamilier i Danmark. Du kan være en enlig mor, et pensionistpar, en virksom familie. Det vigtigste er, at du har hjertevarme og ønsker et skønt ung menneske i alderen 15-18 år at blive en del af din familie i en periode af dit liv. På hjemmesiden assedanmark.dk kan du læse mere om, hvad det er at være værtsforældre. Her vil du også kunne se og læse om, hvilke elever, der ønsker at få en værtsfamilie i Danmark. Kontakt mig endelig på telefon 42 26 35 00. Jeg glæder mig til at høre fra dig.